for. Hun tog min guitar, og alt hvad vi har. Kom nu, giv mig. Alt tilbage, kom tilbage til mig. Så kører rundt gennem hele og ski. Ja, for her kan jeg også ligge. I dag har vi haft en rigtig, rigtig god dag, ikke også, Næse? Altså, det var rigtig, rigtig rart at gøre rent. Alle lige lige på skuret i bund. Så, hvad siger du, Næse? Ja, det var helt vildt fedt. Det var så sjovt. Ja. Og vi er jo ikke færdige. Alt det polish, der er kommet på gulvet. Det var helt fantastisk. Jeg er fandme ikke dum nok til at sidde. What the fuck? Now the little me from Nibirud is coming. Oh yeah. Jeg er i gang med at lave en lille video my, så hvis du lige vil rykke hårdt, så man også skulle se mit ansigt. Så ja. Ej, du skal lige gøre ind! Du skal filme! Fil dig ind til puppe! Fuck, jeg skar mig! Jeg har da funktion! Godt, Bravo! Det er ondt. Men, så men hvis man nu vælger at sætte sin sko op på bordene, så var det ikke så meget at gå rent. Katrine. Jeg har lige taget en ny sko på, så jeg... Og vi har også været inde og gået rent, og så vi trådte på gulvet, så skoene var så fikkert rent. Er I begyndt at smøre polish på? Ja. Nej. Ej, hvor nice. Ej, gud. Det er sjovt. Det er fedt. Ej, kan man så se sig selv? Ej, også mig. Lige pompadet lidt med sig. Det gør det, jeg kom nu, pizza mand. Pas, mand. Pas, mand. I'm going down. Eskild. Gå der væk med det kamera. Okay. Hej. Jeg hedder Kia Olina Abelone Petersen, og lige nu står jeg i det største, og jeg siger det største æbleplantage i verden. Jeg mener, det er enormt! Vi har et smil. Hvad? Vi har to smil. Ja. 7 kroner. Tak! Vel, du filmede lidt rundt. Når vi ser tilbage på det her om 10 år, ja, det alle sammen, så er hun ikke sjov. En lille strandløbe derovre. Wow, yummy! I må skal jeg stå her, må skal jeg holde hende. I skal bare holde mig på hovedet. Så jeg siger held og lykke. Ja, det er det. Hold mig på hovedet. Elan, hold lige hånden. Ja, ja. Må jeg gå ned? Jeg vil have en pølse med ketchup og sennep og kartoffelsalat. Er du med, Eskild? Hvad laver hun? Hvad er det, kom igen! Det er rigtig, rigtig ondt, det der. Så er det mig igen her. Jeg så det hele. Du sidder ikke og filmer mig, vel?
Hej Britt! Hej! Jeg siger bare, at den er zoomet fucking meget ind. Du fylder! Yeah! Du fylder! Du fylder! Oh yeah! Du fylder!